Diggi, Diggi, der er nogen, der har taget dit æg. Og så må Diggi komme op, og så må du gætte tre gange. Tre gange må du prøve at gætte, hvem det er, der har taget dit æg. Okay? Og man skal vise. Skal vise sine hænder. Ej, det var ikke der. Nej, der var ikke nogen. Så må vi gætte på en ny. Kan jeg gætte? Yes, vi prøver at gætte. Vi gætte der. Det var rigtigt. Hvor var det godt, du fandt ægget. Hvor var det sejt.